Og hej igen. Jeg kom til at lige slet. Men velkommen til den her YouTube-kanal. Jeg håber på, at I vil abonnere, da det kan hjælpe os meget. Nu har jeg været ude at handle, da jeg havde fri på arbejde. Så der kan I så se nogle påsketing, hvor børnene får lov til at male. Og vi skal have fat i nogle af de der troldegrene, som man snakker om, som de kan hænge på. Der fik jeg fat i sådan noget. Så kan de få lov til at male og hygge sig med det. Det er ligesom når det er jul, så køber jeg også nogle julefigurer, de kan få lov til at male. Det er noget, der også er meget hyggeligt.